Hej med jer. I dag der er vi taget i skoven. Vi skal snakke en lille smule om optænding af bål. Mere specifikt så skal vi snakke om tønder. Men hvad er tønder? Hvor kan man finde det, og hvad kan man bruge det til? Det kan I lære mere om lige nu. Tønder, det betyder nemt oversat optændingsmateriale. Og en lille regel, det er jo finere og jo mindre materiale er selvfølgelig tørre, jo nemmere er det at få ild i. Og det er sådan, uanset om du bruger tændstikker, lighter eller strygestål. En rigtig god tønder, det kan for eksempel være den, jeg sidder med her. Det er gederams. På engelsk der bliver den kaldt fireweed. For at kalde det, oversætte det til ildurt. Det er meget, meget nemt at sætte ild til. Den kan du finde de fleste steder i Danmark. Så noget som tisler kan også være rigtig god sidst på sommeren. Du kommer forbi Rørskov, der er der mange forskellige siver, som er ret gode. Grusgrave kan du være heldig at finde karteboller. Og det skal sådan være de gamle tørre fra sidste år. Nogle steder i udkanten af mosehuller og søer kan du være heldig at finde dunhammer. Dunhammeren den skal helst blandes sammen med noget tørt græs eller noget bark for at være sådan rigtig effektiv, fordi den brænder lidt for hurtigt, men den er ret god lige at fange gnister i. Se birkebark fra birketræet. Det er et af de rigtig gode tønder, og det du skal bruge, det er yderbarken på træet, som er lige til at hive af. Så kommer du forbi og ser nogle birketræer, så hive lidt af, og samle dig en god håndfuld, så er du klar. Det bark, som vi har brug for birketræet, det er det yderste. Og så er noget som at skade træerne, det er vi ikke ude på. Det er heller ikke det bark, der er sådan egentlig er godt at tænde op med. Så har du brug for tykkere bark, så find et træ, som allerede er fældet, og så tag barken derfra. Jeg vil sige, sådan noget som det her, det er kvajbajer til alle, der besøger lejrpladsen efterfølgende. Så det kan godt blive dyrt. Undgå det. Sådan noget som græs kan være ret godt at tænde op med også. Blot man husker, at i bunden af en græstue, der er det, at græsset for det meste er grønt og saftigt. Og i den anden ende er det, at alt det dejlige visne, det befinder sig. Så pluk det øverste og put det i lommen. Se, når man har været ude og samle alle sit tønder, så kan man mixe det godt sammen i en herlig rodebutik. Det kan man jo eventuelt eksperimentere sig lidt frem og tilbage med, hvad for nogle materialer, der er gode sammen. Det, der er rigtig godt, det er jo at kunne lave en blanding, der kan slå en hver optændingsblok. Se, det var alt om tønder. Vi ses derude. Tak fordi I så med. Og nu skal jeg have noget kaffe.